Sådan der. Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Skywars. Ja. Yes. Det er lidt længe siden, fordi sidste, da de holdt LAN, der kunne jeg ikke være med, så det var lidt trist. Ja, vi spiller Team Skywars. Okay, hvilken kit tager du? Jeg har Scout, Snowman, Roki, Evolution. Bare tag et eller andet. Healer og Amazon, jeg ved helt basic. Jeg tager Armor og... Jeg kan ikke finde udtale det. Armor. Okay, godt. Jeg har en bue. I have a bow. Har du et eller andet at slå med til mig? Ja, der ligger en i chesten, så er jeg sådan lidt. Danke. Okay, jeg har nogle sko til dig. Men der kommer også snart en video, hvor at vi åbner de der souls. Så det bliver fedt nok. Jeg skal bare lige tjent op til det. Ja, jeg har 73. Så. Okay, har du nogle blokke? Nej, det har jeg. Jeg laver lige det her med enchant. Sådan der. Hvad er egentlig bedst af enchant? What? Jeg fik Protection 2, Unbreaking 2 på det første. What? Hvad gav du? Hvad for en level tog du? Den første? What? Det giver ikke mening. Vildt nok. Okay, Vika, kom, vi begår selv ind. Er der nogen? Nej, det er der ikke. Okay. Jeg tror, de har været rimelig godt dem. Har du en blokke herovre? Vika? Hvad? Jeg står her ved midt. Her, Vika. Okay, der er vist nogen, der har sat vand. Okay, her. Der er to i et team her. Ah, der er en her. Vika. Vika, hjælp. Nå, ham. Ja, okay, han hoppede ned. Der. Åh! Hvad? Okay, der er en her. Den her. Hej. Okay. Nej, han er der stadigvæk. Okay. Jeg har ikke nogen blocks. Jeg har Der er en der. Der er to der. Tre der. Viggo, vi skal blokke her. Der kommer en op her. Der er mega mange, Viggo. Viggo, pater. Og det er jo fordi, der er en, der kommer op af vandfaldet. Så ved det. Jeg dør. Eller hvad? Ah. Viggo, i vandfaldet. Der er en. Jamen, der. jeg dør. Jeg har et halvt HP. Kom så, de er i gang med at flække hinanden. Kom så. Okay. Og han har 5 HP. 5 HP. Okay, er du klar? 5 HP. Nej! Okay. Okay, hvor mange liv har han? Han havde 6. Igen. Okay, vi går lige ind i en ny. Tæt på. Men som sagt, sidste gang... Ej, nu er der en, der ringer til mig. Det kan jeg ikke lide. Sidste gang vi lagde ud, det var... jeg var ikke med på grund af, det var min lille søsters fødselsdag. Så det var lidt nederen. Jeg blev næsten nødt til at lægge en video ud for LAN, så. Ja. Han ringer hele tiden til mig, Søren. Er det Søren? Ja, det er Søren. Nå, det er fordi Jonas og Søren, de skyper. Nej, de er leger. Nå. De gjorde det også i går. Gør det? Ja. Og jeg har ikke noget at slå med. Det har jeg til gennem, med at have sygt dårlige armor. Han svarer en Skype. 2 sekunder, jeg skal lige holde til ham. Vi giver dig en tid. Sådan der. Okay. Der var bare lige en lille bud. Der er en zombie derovre. Og det kit, det er mega trist. Det er mega OP her. Det er trist at være imod. Ja. Okay, jeg har nogle blokke, det har jeg ikke.
Ja, jeg er faktisk over en stak. Nå, hvad for nogen? Det var bare sådan sygt godt armor i forhold til mig. Ja. Okay, What? hvad er der? Han døde. Der er en, der døde heroppe. Han er mega godt gear. Eller han havde. Jo, jeg fik zombien ud over. I got the zombie. Det værste er, at den løber vist op igen. Okay, der er en med Der er en, der skyder ikke efter mig. Han skyder med bue ham der. Der er en skud. Han løber ind til den der lille midt. Åh, Shit, hvem var det, der skød der? den der lille midten eller hvad? Ej! Jeg er død. Kom så, bare bliv der. Okay, ja. Ja. Nå, jeg tror, det her er måske det ved at blive sidste spil. Ja, det kan godt være. Og så vi stopper med den video. Her. Men der kommer måske også en op. Hvornår tror du? Det kan være, at måske kommer der ind i sommerferien. Fordi Ja, det gør der 100%. Eller, der er jo allerede kommet en nu, men der kommer flere. Ja, Okay, vi kan da noget at slå med der i til dig. I have an axe. Men der er stensværm i Sharpen City. Tjerner min økse. Værsgo. Nå, vi kan tjerner min økse med Sharpen City. Nå ja, det kan du. Det er sgu da rigtigt. Vi hopper. Nå ja, der er sgu... Jeg har aldrig spillet det her map før. Hvad er det? Nej. Jeg spiller ikke så meget Skywars. Og Vigga, der ligger gode sko til dig i den. Vigga, der Okay. ligger mega gode sko i. Jeg har ikke. Ej, der kommer nogen. Jeg er død. Nå, men ja, det tror jeg, det var alt for den her video. Så vi runder af. Hej hej. Hej.